Hvad synes I om debatten? Okay, altså jeg synes, den var helt vildt spændende. Men jeg... Ja. Men hvad? Ej, jeg synes måske ikke, at ordføreren er så god. Skal er han ikke så god? Nej. Kan du bedre lige ham Bertelsen? Jeg kan bedre lige Bildsøe, Kim Bildsøe, som var sidste gang. Okay. Og hvad synes du om, hvem synes du er den bedste? Hvem der klarer sig bedst derinde? Det synes jeg faktisk er svært at sige. Jeg vil overskrive nye alliancer. Jeg har ikke brugt dem op, men jeg brugte stadig ikke. Du overvejer nye alliancer? Nej, overvejer overhovedet ikke. Jeg skal stemme, ja. Men jeg har lige brugt dem op, lige fra det startede. Men jeg var lidt overrasket. Jeg synes faktisk, de klarede det meget godt. Eller han klarede det meget godt. Og hvilken parti kan du bedst lide? Hvem vil du stemme på? Egentlig før ville jeg stemme på Radikale Venstre, men nu synes jeg helt klart, at det er Enhedslisten. Enhedslisten, helt klart. Ja, men de klarer sig bedst. Der er meget forskel, ja, det ved jeg godt. Vil det sige, du gerne vil stemme på hende? Hun er enormt dygtig. Jeg synes, hun var rigtig god. Alright. Jeg synes også, at Santorini var rigtig god. Alright, tak for det.